Hej, velkommen. Nu skal vi prøve at kigge lidt på en ny pistol, som vi har fået sponsoreret af ICS og Unit 13, vores ene sponsor. Og det er en ICS Korf. Man kan ikke se så meget på kassen overhovedet, men meget fed lille indpakning. Ja. Korfen, det er en pistol. Det er en 1911 efterligning. Det er bygget på 1911. Og den er licenseret af det tyske firma Korf. Som samarbejder med ICS. Lavet den her. Personligt kan jeg rigtig godt lide looket på den. Ja, den er anderledes i hvert fald. Den ligner ikke en 1911. Lidt gør den. Ja, den er bygget på den. Den er bygget på 1911 og har samme køreplads. Men det har noget Glock. Det har noget Glock. Det er meget firkantet i looket i forhold til en 1911. Vi har haft fornøjelsen af på at spille med den et par gange. Lege med den og teste den af. Det der følger med, det er et magasin. Magasinet er lidt anderledes i måden, at du lader det på, eller ikke, ja. Det er fordi, at normalt så kan du se fjederne igennem herude, foran. Det kan du ikke på den her. Der er fjederne synlige i siden, og så trækker man den ud herude, og lader igennem det her hul hernede. Rent faktisk, så føles det lidt mere lækkere, rigtigt at holde sådan her, fordi det er ligesom om kuglerne, når du hælder dem ud, de legner sig bedre, føler jeg. Det er jo det meget nemmere. Ja, er det ikke det? Jo, det er det. Helt sikkert. Du kan selvfølgelig også lade den igennem fødelæberne, men det vil jeg ikke anbefale. Nej, og nu når der er lavet et fint lille hul til her i siden. Lige der. Ja, hvis man kan sige det. Så vil jeg helt også gøre den vej igennem. Ja. Men det er gas, og det ene problem, der er lige nu ved gassen, det er, at vi føler ikke, der kan være særlig meget gas i. Selvom det kommer med deres ICS nye valve-system, der hedder REVO, REVO valve, ja. Det system er, at vi har lidt gas her. Når man fylder, trykker man ned på. Sådan der vælter det ud med gas, fordi den er allerede fyldt helt op. Der er et lille bitte hul op i toppen af ventilen, som gør, at når du putter gas i, så fiser luften ud. Som kun bliver fyldt op med gas. Så vil det også gøre, at der kun er gas i, når man tager den af. Ja, den ikke er blandet med gas og luft. Ja. Så der er egentlig maksimal gas på. Det der være i hvert fald. Men igen, det har noget med kulde og varme at gøre. Ja. For det er stålmagasiner eller metal. Ja, det er stål i hvert fald. Så det bliver meget, meget koldt. Efter det er ud. Altså stålen gør jo helt sikkert, at de bare også bliver hurtigere og koldt. Ja. Men det skal jo også holde på trykket, kan man sige. Andet af det REVO valve, det er jo, at du får en justeringsform på der, hvor din hammer står. Som er, at du kan dreje den her op. Her kan I se, hvor man kan dreje den henne, og det er den der sætter du bare en flad skruetrækker på i bund og grund, og så drejer man bare derud af. Så kan man vælge, hvor meget gas, der skal lukkes ud gennem toppen. Og det gør lige præcis, at du kan få den rigtige mængde gas ud, i forhold til, hvad du selv synes. Hvor hårdt den skal skyde for eksempel. Eller hvis det er koldt, skal du bruge lidt mere gas, og hvis det er rigtig varmt, så bruger du mindre gas. Det kan du selv justere nu med de her valves her, hvilket er rigtig, rigtig smart. Og det samme var dernede i bunden. Den nye ventil, der er lavet. Vi har prøvet ventilsættet på den her og på BL1. Og vi må indrømme, at vi synes, det er den her ventil hernede, det er den, der fungerer bedst. Den anden heroppe, den er lidt mere... Vi synes ikke, vi kan mærke nogen forskel. Helt. Lidt, vi kan på en mængden af gas, der kommer ud, men det virker bare som spild, fordi hvis du skruer den til at skyde hårdt, og så du tager en del skud ad gangen, jamen så lige pludselig så vælter det bare med gas, hvilket er klart, fordi magasinet bliver rigtig, rigtig koldt. Men i hvert fald, det er hvad vi har om korsen, så har vi lidt mere angående udseende på den i hvert fald. Så har vi noget angående slæde. Lige den her slæde, den kors her, det er fedt. Max lækkert. Ja. Jeg ved ikke, om man kan høre det, eller fornemme det, men den kører meget, meget glat. Har aldrig oplevet en pistol, der kører så glat som den der. Det er helt vildt. Man kan næsten ikke mærke, at den kører frem, så der er ikke noget, der hakker eller noget som helst. Tit har pistoler ligesom sådan en træ-hak, de skal igennem, føler man. Vi skal lige prøve at høre det her. Det er bare lyden af slæden. Tilbage, frem. Tilbage, frem. Tilbage, frem. Gram, prøv lige at vise med hensyn til, hvordan at en TM 3'er, Hi-Cap 4 3'er lyder.
kan ligesom godt høre, at der er nogle klak, den skal henover. Og det har den her bare ikke. Det er mega lækkert. Den glider bare imponerende nemt henover alting. Det gør den. Hvilket gør, at man sådan ved førstehåndsindtryk tænker på, den er temmelig sprød. Ja. Men udseendet sig selv, synes jeg, den har med. Faktisk. Jeg kan godt lide udseendet af den. Jeg ved ikke, hvordan. Det er nok også, at man ikke er vant til at se den. Altså jo, den er meget anderledes. Og den er, altså det eneste problem, der er med den, det er, at det er lidt sværere at få et hylster, der passer til. Lige nu, der anbefaler I sig selv et universal hylster fra et barn, ja, hvad man nu end kan få af universal hylster. Det er sig selv, det er et problem. Ja, det passer ikke ned i et 1911 hylster eller andet, og det er lidt at det er rigtig ærgerligt. Det er det. De burde selv, ICS burde selv lave hylstre til deres egen guns. Ja. Meget. Eller lave dem kompatibel, ligesom XFG'en, den er kompatibel med USB-hylster, så burde den her også være kompatibel med blokhylster, for eksempel. Ja. Ellers så kommer den med et rail, så du kan smide en lygte på, eller smide granatkaster på, eller... Jeg så, man kan få de der små... små shotguns. Ja, de der små skyde 4 kugler stadig. Præcis, så du kan egentlig smide det meste på her. Ellers så har den et sjovt frontsigte, der er aflagt. Ja, det ved jeg ikke, om man kan lide det eller ej. Det er specielt. Altså det fede ved det aflang, ligesom, det er jo, at du får en rigtig høj... Du har ikke problemer med at finde den. Nej, det er rigtigt. Overhovedet. Du kan finde den, selvom du er langt nede, whatever. Du skal ikke lede efter den. Den er der bare meget, meget nemt. Og det synes jeg et eller andet sted er meget fedt. Noget fedt ellers der er ved den, det er, at flere af delene, f.eks. cylinderen og en hel masse indmad, er kompatibel med Togemorues egen dele til 1911 eller Highcapper. Det er nemt at finde reservedele til, efter noget skulle gå i stykker. Så kommer den med indmaden, det meste af det er lavet i stål, så det er hårdt, solidt, holdbart, hvilket også er fedt. Ja. Og så kommer den med 12 mm counterclockwise adapter, så du kan smide en tracer på, hvis det er det, du har lyst til. Så vi vil faktisk have nogle testskud med den her bagefter. Yes, der vil vi se, tage med tracer. Se, hvordan den fungerer, hvordan den ser ud. Og den ser meget fed ud. Det gør den da. Det ser meget lækkert ud. Det gør den helt sikkert. Det er den nye Ace Tech Tracer. Ja. Der kom på. Og ellers, inde i inderløbet, det er et 6,03 præcisionsløb, hvilket også er... Så den kommer opgraderet med p-løb. Ja, det gør den egentlig. Ellers magasinet bliver plads til 14 kugler, plus ind i kammeret. Så det er heller ikke, det er ikke voldsomt, men det er heller ikke dårligt. Det er passende. Det er en rigtig pistol. Ja, ellers du skyder 80 meter i sekundet, er den blevet målt til. Ja, det er det der med den pistol. Nu har vi prøvet at skyde med den, spille med den. Men det der med den pistol her, det er, at den er lavet til, hvad sagde du? 20 grader plus. 20 grader plus. Så det vil sige, at i den her tid, vi har lige nu, vi optager det her den 28. december. Så det er koldt. Det er godt, og det er også koldt selv indenfor hernede, for det er nogle store lokaler, selvom vi har varme, der køler. Men vi har prøvet den, og vi synes, den performer fra en skala til 1 til 10, hvor 10 er bedst. Hvor jeg synes, at Togemorues Highcapper med diverse opgraderinger i, den performer bare spidse 10 ud af 10. Også selv her om vinteren, bare med noget sort gas. Der performer den her nok 5. Ja. 4-5 stykker, fordi igen, man bliver lidt skuffet. Du kan ikke rapid fire den, uden at den... Det vil meget hurtigt begynde, efter en 4, 5, 6 skud, begynder den at lyde rigtig, rigtig sløv. Der vil den sige noget plup, og det lyder som om den er tom. Det skyldes, tror jeg, der ikke kan være så meget gas på. Ja. Du fylder også det her gaskammer imponerende hurtigt op. Men... Ja, det tager ikke mange sekunder. Nej, det gør det ikke. Altså, en highcapper, en TM highcapper, det tager et der skulle du holde på lidt tid, det skal man. Vi prøver lige at tage et par skud, bare for sjov med det, uden kugler i selvfølgelig. Der er intet i. Nej, egentlig om den er helt tom. Jo, det må man sige. Prøver vi lige bare lige at tage et par skud. Det lyder godt til at starte. Kan du høre nu? Ja, ændret lyd. Og nu begynder det at komme. Den føles heller ikke helt så lige så kraftig. Nej.
Men vi er ved at være... Med vejs. Ja, det er. Hvis min pistol lød sådan her, så vil jeg skifte magasinet. Ja. Men i forhold til en high-cap af 4-3 eller 5 så ja. Det går hurtigt med at få tømt det. De skal være større magasiner end kapaciteten i gas, eller skal det være CO2? Ja. Nej. Og de jo er sindssygt kolde. Ja, det er kolde, men det er klart, hvis der ikke er så meget i, jeg tror, den udnytter sin gas godt nok. Helt sikkert, det er en meget lille gaskammer. Men der er kun er det her stykke. Ja, lige præcis. Jeg tror, det er den. Jeg tror, det er den udmulig der. Ja. Jeg tror ikke, der er mere. Nej. Men hvis det er det, så synes jeg, den udnytter sin gas godt. Ja, det gør den helt sikkert. Det er en pistol, der skal bruges til ISPC, hedder det? Det er altså sjældent. Det er det, de reklamerer med den. Så jeg ved ikke, om de mener, om det er en banepistol. Eller om den bare er lavet til at gå ind på en skydebane, som vi skal lige om lidt, og køre igennem derinde. Det er i hvert fald det, de reklamerer med. Ved du hvad? Vi finder ud af det. Vi prøver. Det gør vi. Det var en god overgang der. Den kan godt. Den kan godt. Skyder faktisk. Okay. Han skyder faktisk okay, men den bliver hurtigt meget, meget flad. Så vil den heller ikke... Den bliver ikke nok gas på. Thomas. Udmærket. Fejlfødet et par gange, lader jeg mærke til. Men ellers skyder den rigtig, rigtig fint. Og fedt med det her selvlysende. Når man skal skyde, især her i mørket. Det gør det altså en del nemmere at se, hvad man laver. Nå! Vi er tilbage igen. Nu fik vi prøvet den, og den performede præcis på samme måde, som vi forventede, fordi vi har skudt med den før. Ja. Så der er ikke noget innovation for os. Men! Den fungerer faktisk okay som Airsoft Challenge. Jeg testede at prøve at skyde. Der fungerer faktisk udmærket. Det gør den helt sikkert. Der er et par gange på fejlfødet. Ja, det var der. Det har jeg mærke til. Mens vi skød, og det skal den selvfølgelig ikke. Fede features ved er, at slæden kører let. Sigterne, hvis man kan lide det. Vi fandt ud af, at det er igen helt i mørken. Der er det der bare... Den har justerbare aftrækker. Det vil sige, at du kan have et kort aftræk på den, så skruer du lidt med en umbraco. Allen key. Og så kort aftræk eller et længere aftræk af det, som du godt kan lide at skyde med. Så generelt, fra en skala 0 til 10, hvor 10 er wow, bedste episode ever nogensinde. Wow! Og hvor 0 bare er... Den kan jeg slet ikke skyde. På en skala fra 0 til 10? 6. 7. Ja, 6. 6. 6 med en pil op. Ja. 6 Ja. med ja. Den er ikke udendørs. Der vil den nok anbefale ikke at bruge. Men mindre det er sommer og dejligt varmt, og man ikke spiller i 0 grader, så tror jeg faktisk også, at den vil fungere okay. Ja, det tror du også. Det tror jeg. På grund af, at den er ikke, der ikke er hylster til den, og at magasinet er småt, og ja, så er den nok en 6. Ja. Det der ville trække den op på en 7 for mig, det ville være, at ja, det ville altså være, at et af der kunne være, altså det var dobbelt stacks kulerne for det første. Så ville det automatisk måske også gøre, at der kunne være mere gas i. Ja.
Og det næste, du kunne trække det op for mig, det var nok, at jeg kunne få et hus til, og så havde den der. Men det kan jeg. Det er også en lave. Det vil trække det op på 8 for mig, for eksempel. Hvis vi skulle helt op på en 10'er, jamen så skulle den perform spidza hver gang. Ikke fejlfuld, ikke noget som helst. I mit hoved en Tokomori har jeg. Hvilket som er ikke toppen af poppen, hvis man spørger mange, men for mig personligt synes jeg. For os, ja. Der fungerer det altså bare. Så der er mange dele til. Nu er der gået i stykker. I med en ny del, og så har det kørt igen på ingen tid. Lige præcis. Hvilket også er fedt med, at du kan købe reservedelen til som kompatibel til jer. Selvfølgelig. Prisen på sådan en her, den lyder på 165 euro, som er lige knap eller 1200 danske kroner. Ja. Lige over. Og så er det selvfølgelig lidt fragt. Ja. Køb den på Unit 13. Ja, der er den i hvert fald. Og der er et hav af dele til den, af ekstra dele, hvis noget skulle gå i stykker, og der er ekstra grip plates med her også. Ja. Det var i hvert fald det, vi havde for dagen. Det var, vi havde det. Så, op der. Hej. Hope you enjoyed it and thanks for watching. Subscribe on YouTube and like the Facebook page. Thank you.